I Næstved der er det næsten som at være både på landet og i byen samtidig. Det der med at gå rundt i byen og observere, jeg har altid min lille notesbog med. Og så bare sætte sig ned og skrive, hvad man ser, og så lade det ligge, og så en dag, så bliver det måske til en sang. Man har noget rigtig lokalt miljø, lille torv med torvedag. Og så er der faktisk også mere og mere god kultur i Næstved. Når jeg holder fri, så tager jeg blandt andet til Karviks Minde i mit lille sommerhus, går tur ved vandet og tager min kajak, sejler ud på havet. Mit navn er Ulla-Britt Simonsen. Jeg er sanger og sangskriver og bor i Sydkyst, Danmark.